Hvad der? Ah,
bare lige det for lige sådan. Hey, kom så. Kom. Jeg kan se, at der er Morten og Anders, de prøver at komme op på rulleskøjter. Men det, vi har ikke taget dem her. Ja, han er bare klods. Åh, oh, baby, hey! Her kommer Emilien her. Og her er Emil. Vi kommer nok med en telefon næste gang.